Jeg startede med at få en mentor, fordi at jeg ikke var den bedste til at lave lektier. Jeg satte vinder, altså højt, helt op i toppen, første prioritet. Og så var lektier nok efter, eller lidt, jeg gider ikke sige, det var efter, men det var nok, i hvert fald ikke højere end vennerne. Det var ikke højere end vennerne, nej. Nej, det var det ikke. Jeg skulle altid lige ud med vennerne først. Og så tænkte jeg, lektierne, det kan jeg altid nå. Det var nok senere. Men så fik jeg det tilbud af min lærer, der spurgte, om jeg godt kunne tænke mig at have en mentor. Og så fik jeg snakket med mine forældre om det. Og så sagde jeg vel ja til tilbuddet. Første gang vi var hjemme med mig at spise. Ja, første gang vi mødtes hjemme med mig, så fik vi også noget slik. Og så det fjernsyn. Og så fik min mor lavet noget mad, og så spiste vi det og så videre. Jeg tror også, jeg fik char. Ja, jeg fik han også noget te. Altså lige så stod jeg midt i stuen, og der var mange mennesker, søskende og dine forældre. Det var ikke lige så nede på hovedbanen, men det var næsten nej, heldigvis ikke. Vi spiller altid, eller ikke altid, men for det meste, når der godt var udenfor, så får vi spillet noget bold nogle gange. Og især i starten, der spillede vi rigtig meget. Ja, rigtig meget. Der brugte vi det lidt som en måde, hvor vi kunne lære hinanden at kende på. For hvis vi bare sad i en sofa for eksempel, så kunne det hurtigt blive sådan lidt, lidt akavet, hvad så nu-agtigt. Ja. Men lige snart der er en fodbold, så er der i hvert fald noget naturligt at lave. Ja. Så på den måde har det været rigtig godt. Hvad er bedst? Hvad tror man selv? Nej. Så kan jeg godt lide at lave lektier, så elsker jeg at lave lektier. Så for eksempel, hvis jeg har svært for noget, så har jeg altid Kasper, jeg kan spørge. Ja, du er blevet bedre, altså vi har faktisk lavet mange lektier sådan, men du er også blevet bedre til at lave dem selv. Det er jeg også, ja. Jeg har fået lidt mere ansvar, jeg kan kalde det. I hvert fald karaktererne, de var ikke til det i starten. Der var det, nej, jeg har det så jeg mener, sådan, hen ad vejen er du måske også blevet mere motiveret for det, fordi du har set, at du sagtens kan fagligt, hvis du bare vil. Præcis. Min far og mor, de er meget stolte. Altså, de har altid vil have mig til at vælge en gymnasial uddannelse. Men efter jeg gik i 9. klasse, så var jeg ikke erklæret parathedsvurderet til at tage en gymnasial uddannelse. Og så tænkte jeg så var mine forældre lidt sådan, kan han nu, eller kan han ikke, og så videre. Men så fik jeg også bevist her i 10. klasse. Så de er meget stolte. Jeg tror, at min største oplevelse, en af de største i hvert fald, der har været mange gode, men det var her for nylig, da du kom og viste mig dit karakterblad, som der var et godt stykke over 7, og det betød så, at du var egnet til at komme på en gymnasial uddannelse. Ja. Også fordi du var stolt, og jeg blev rigtig stolt. Så på en eller anden måde, så var det vi havde arbejdet frem mod.